get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never had before. No, no, I get a good feeling, yeah. Hej Bette. Monty. Hej. Hej Bette. Kan du sige hej til Sara? Hej. Ja, kan du sige hej til Sara? Det var flot. En lille velkomstkys. Ja. Det er så hans rodede værelse, som man kan komme til hver dag. Det er fantastisk. Sofie har øvet møsser med ham. Nu vil mig og Monty lige gå en lille runde og vise dig, hvor han bor nu. Meget dygtig, Monty. Måske vi lige kan vise alle stallene her, Sofie siger. Ja. Der er 7 stalle hernede langs, og han står inde i stald nummer 1. Fordi han er nummer 1. Og så har vi så en rideskolestald derovre. Og ridehus derinde med rytterstue og kontor. Og ridehus nede i enden der, det er også det der, som de plejer at ride. Jo, ja, det har de også. Her har han sørme også lært. Kunstner. Vil du lige prøve igen, Sofie? Ja, han er meget dygtig. Og derinde der er der et ekstra ridehus, men det bliver mest brugt som ridehus. Dreje rundt her. Jeg vil sige, det her det er det ene ridehus. Det som rideskolen normalt bruger. Det ser sådan der ud. Og så var Monty sørme der igen. Så har vi laden derinde. Ja, udendørsbanen. Og om sommeren er det der vores springbane. Om vinteren bliver den brugt til folde, fordi de andre folde vi har er simpelthen for dybe og for mudrede til at de kan gå derude. Så der går langt de fleste ude. Men Monty han går på specialfold, fordi han blev træt af, at han fik for mange skrammer derude. Så han går på fold sammen med Saxo, som også er en etterpony.
Og de går og hygger sig sammen, de to, og har det fantastisk. Men de går herop på skovfolden. Ja. Og det vil Monty gerne lige vise. Nej, for han ikke skal gå i vandet, så kan han skubbe til mig i stedet for. Ja. Over i to, før var det kun en for godt, men den er blevet delt over i to. Og han går lige ved siden af alle hopperne. Så kan du, som du sagde, baggrunden der, det er simpelthen skoven, vi lige rider ind i der, så det kan jo ikke være bedre. Det glæder vi os til at snart bruge igen. Et kys, Monty. Bare skulle du lige sige et kys. Det var flot af dig. Ja. Nå. Skal han striles lidt? Kæmpe dækken. Ja, her er Monty's skabe. De er ret proppede, fordi at det er ret små skabe, men vi desværre ikke har flere to. Nogle sadler, som er lidt forskelligt. Vi skal tage sådan noget op nu. Det er så pisse. Smiler bare lidt til Sara. Så er Monty og Sofie rideklar. Nu er det endelig blevet tøvejr, så man kan gøre det. Hvor lang tid siden du har været her, var Basse? Det er rigtig stress, der er is på vejen. Der er også meget vand her på gårdspladsen, så der har været iset. Det var blevet oversvømt, fordi det er blevet tøvejr. Men nu gider jeg ikke gå med hele vejen. Men her, hele vejen ned for enden, rider de ned en lille vej her, en blind vej, og tilbage igen. Så passer det med, at man har skrevet nogenlunde varm. Og så går de bagefter ind i ridehuset, som ligger lige der. Ja. Hej Monty. Vil du gerne ud, ikke? Det er så mørkt at gå ud på vejen, ja. Nå, så skridte jeg af. Jeg tror, jeg lige kunne nå at filme lidt, mens jeg red, men
Så går jeg ned og laver Montys renværelse færdig. Jeg har sin mash, fordi at han drikker nok, så får han lidt ondt i mausen. Og han elsker mashen. Især vandet. Og han sluprer det i sig. Det er det mega. Nu kan vi komme ned i spanden. Og så er det bare allerede væk. Ja, så var den spand. Jeg går lige lidt væk, så jeg gider ikke lige snasker til. Nej, så er det var mig. Så er vi på vej over i stald 8, som I ser lige her om lidt. For at vaske hans hale, som er blevet ret ulækker og ret gul. Stald 8, der ligger lige derovre. Ja, og nu skal vi så vaske Montys beskidte ulækre hale. Det bliver dejligt, at den bliver ren igen. Ja, og nu er vi så på vej over til det rum, hvor solariet og skridtbåndet er. Det synes Monty er meget, meget dejligt at stå i. Især her i kulden. Nej, han er ikke så vild med skridtbåndet. Det synes han er lidt farligt. Ja, det er meget farligt. Der er skridtbåndet og solariet her. Og der er også et foderrum og lidt forskelligt herinde. Jeg synes bare, det er lækkert. Ja, nu står Monty så og bliver varmet lidt i solariet. Og det synes han er meget dejligt. Ja, og hvis man så ser herhen, så sådan bag ved skridtbåndet, der har vi et dækkenrum. Et tørre dækkenrum. Med varme, hvor man kan hænge alle beskidte og våde ting. Og vi har også vaskemaskinen og tørretumbler derovre. Klar til at komme i seng. Og bagvejen. Monty, godnat. Og tak for denne gang. Ja. Det var sådan en. Ja, jeg er bange. En dag i Montys liv. Ja. Siger du farvel? Hej hej.